Har du sådan nogle sms'er i dag, eller hvad? Ja, jeg sendte nogen til Bjørn og Jens, men han er skide mærkelig. Han er også lidt underlig. Jeg kender ham faktisk ikke, men jeg synes, han er underlig. Jamen, jeg har gået i klasse med ham i et par år, altså. Ja, jeg sender tit beskeder til min mor. Ja, hun er også mærkelig. Det kender jeg godt. Hey! Jeg vil spille noget. Et eller andet. Gider ikke svare, eller hvad? Så jeg bare kigger på jeres telefoner. Hvad fanden laver du? Kan du ikke lige passe på min telefon? Jeg spurgte jer pænt om noget, mand. Hvorfor svarer I ikke? Kan du ikke se, at jeg lige er i gang med noget her? Okay, fair nok. Så hygger jeg med jeres netdeling. Og så hvad sker der? Så meget. Jeg er med jer. Ja. Fint nok. Fuck noget lort! Pis. Hvad sker der? Det er nu fandme tør for strøm. Pis, altså. Hvor nederen. Jeg har desværre ikke nogen oplader med. Nå, så går jeg fandme over og ser, hvad de andre laver. Hvad så, dreng? Kan jeg være med her? Nej, det er fair. Ah. Er det svært at sige nej til tilbuddet før, så nej. Exactly. Kæft for en nederen. Exactly.